Har du det godt i dag, Bodil? Ja, for jeg tænkte, om du ikke skulle gå der en lille tur. Bodil? Ja, begynd dig at løbe, ikke? Det var godt. Hej med dig, din gamle papegøje. Dags med dig, din gamle grønne frø. Hvor er det dog rart at se dig igen. Ja, det samme siger jeg, mit gode gamle ven. Sig mig nu, du skøre gamle frø. Hvad har du så lavet siden sidst? Det kan jeg nemt fortælle dig, min ven. Men så må du komme længere herhen. De mange år, der har jeg bare været ved bredden af min sø og tænkt mig om. Nå, er du så blevet klogere, lille Kaj? Og tror du nu, du er på rette vej? Det kan du tro, jeg er jo her, din tosse. Jeg ved du hvad, det klæder dig, lille Kaj. Hvor er det dog rart at se dig igen. Det samme siger jeg, min gode gamle ven.